Hvis bønner virkelig virkede, hvorfor samler kirker så ofte ind til donationer? Hvis du virkelig vil forandre verden, ja, så er et glas vand måske bedre end en håndfuld i håret. Lige fra barnsben lærer vi at manipulere. Og som voksne bruger vi det i alt fra krig til kærlighed. Men kan du egentlig selv kende forskel på virkelighed og manipulation? I denne programserie vil ekspert i psykologisk manipulation, Jan Hellesø, udføre alt fra spådomme og bankkup til clairvoyance og smertekontrol. Ikke med overnaturlige kræfter, men kun med vildledninger, psykologi og hypnotiske teknikker. For at vise, hvor let vi manipuleres. Velkommen til Fucker med din hjerne. Man siger, at fysisk smerte kun findes i hjernen, og altså ikke i den tog, du lige har banket ind i dit bordben. Men hvad nu, hvis du kunne lære at kontrollere din egen smerte, påføre andre smerte, eller måske helt undgå at føle smerte? Så vil det være slut med menstruationssmerter eller et stik i hjertet, når du ser, hvor gammel Chuck Norris egentlig er blevet. I dette program vil jeg prøve at styre min egen smerte, når jeg vil forsøge at stikke en syl igennem min hånd. Men først vil jeg finde smertepunkter i Jonas Schmidts krop. Hvad kuldegysninger. Jesus Christ. Og senere påvirke Anne Kortsens virkelighedsopfattelse. Jeg kan godt fornemme, at der er et eller andet, der sidder fast nede i min arm. Nu skal jeg ned og mødes med Jonas Schmidt for at finde ud af, om han har haft store smerter i sin krop. Kroppen har nemlig tendens til at huske store smerter, og ved hjælp af kropslæsning vil jeg forsøge at finde det sted i Jonas' krop, hvor den største smerte har været. Mit navn er Jonas Schmidt. Jeg er 40 år gammel og ernærer mig ved at spille skuespil og lave komik. Jeg har altid været meget fascineret af det overnaturlige, og et eller andet sted er det noget, jeg godt vil tro på, men jeg har aldrig rigtig set bevis på, at der findes noget overnaturligt. Hej Jonas. Hej Jan. Gør det ondt, det her? Lidt. Altså, du trykker jo hårdt, så jeg synes, det gør lidt ondt. Lidt ondt? Ja. Fair nok. Ja. Har du en lav smertetaske? Ja, det vil jeg nok sige, jeg har. Altså sådan noget med at tage på en varm tekande og sådan noget, der synes jeg, det gør ondt. Man siger jo, at der er i hvert fald nogen, der påstår, at smerten den kan huskes i kroppen. Ja. Og at den i hvert fald kan huske visse ting. Det, jeg bare gerne vil have dig til nu, det er at stille dig faktisk sådan her front. Og så skal du tænke på et sted, hvor du har haft smerte. Ja. Ja? Det gør jeg. Det gør du nu? Ja. Kan du prøve at kanalisere al den energi lige præcis på det sted? Ja. Og nu prøver jeg bare stille og roligt at bevæge mig lidt rundt omkring dig. Og du må gerne lukke øjnene imens. Okay? Det jeg bare vil prøve nu her, det er at skabe ligesom nærmest en kontakt til din krop her rundt omkring. Og du siger bare til, hvis du kan mærke noget. Jeg synes faktisk, jeg bliver lidt svimmel. Du må sige det, hvis det bliver for meget. Men jeg får det sådan lidt underligt, sådan lidt svimmel, sådan lidt på balancenerven. Ja, ja. Hvad kuldegysninger. Jesus Christ. Der sker et eller andet, når han ligesom er rundt om mig. Det er ikke noget her. Jeg synes, det var som om, der dryssede noget ned over mig. Der er en eller anden... Jeg bliver påvirket af det, helt klart. Nej, hvor mærkeligt. Der fik jeg sådan et stød. Jeg fornemmer, der er noget her, men ikke helt tydeligt nok. Nej. Ja, der ligger lidt af hvert, der ligger... Der er én ting, der kan gøre ondt i hvert fald. Det er blindtarmsbetændelsen. Ja. Er det rigtigt? Ja. Ja, det er satans. Det er vildt. Det er sindssygt. Er det lang tid siden, det er sket? Ja. Men jeg er stadigvæk lidt svimmel. Jeg bliver svimmel, synes jeg.
min far, han troede bare, det ikke var rigtigt og sådan noget. Så det var rigtig irriterende, ikke? En dårlig oplevelse. Ja, for pokker. Ja. Jonas, tusind tak for hjælpen. Selv tak. Det har været spændende. Pas på dig selv. Tak lige måde. Tak. Jeg synes, det er rigtig vildt, at Jan han kan gå ind og mærke og finde det sted. Og igen, jeg kan simpelthen ikke forklare, hvordan han gør. Det er meget vildt, synes jeg. Meget, meget interessant. Jeg har aldrig rigtig prøvet noget lignende. I dette program vil jeg udføre et smerteforsøg, der er ekstremt farligt. Så du må på ingen måde forsøge at efterligne det her derhjemme. Det kan være livsfarligt. Hvad skal vi nu, Jan? Nu skal jeg ned og hente 3 sygeplejersker, der står dernede og venter på mig. De skal hjælpe mig med et forsøg, hvor jeg skal prøve at se, om jeg kan stikke den her nål igennem min hånd. Om det virker, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det her før. Jeg har aldrig nogensinde prøvet den her teknik før. Jeg hedder Sofie. Og jeg hedder også Sofie. Jeg hedder Louise. Og vi er alle sammen sygeplejersker her på Rigshospitalet i København. En af de måder, man kan afhjælpe smerte på, er ved at blandt andet ved et lille barn, der puster man dem på det sted, der gør ondt. Og det er fordi hjernen så opfatter pustet i stedet for smerten. Og så gør det lige pludselig ikke så ondt. Ofte så kan det også lindre en smule bare lægge en hånd på skulderen og vise, at man er til stede, og at man tør være til stede med patienten, som har smerter. Goddag, de damer. Goddag. Ved I, hvad der skal til at ske nu? Ikke spor. Ikke spor. Overhovedet ikke. Nej, det har jeg ikke. Jeg kan sige, at det kommer til at gå ondt. Ikke på jer, bare roligt. Men vi skal den her vej, så hvis I vil, så følger med mig. Ja. Og så er det herinde. Kom indenfor. Tak. Og tag plads herovre. Se, det vi har her, det er nogle nåle. Og det er, fordi jeg skal udføre et lille eksperiment, hvor jeg vil prøve at se, om jeg kan undertrykke smerten i min hånd. Og det gør vi ved, at I hver især stikker mig med de her nåle. Hvem af jer har lyst til at starte? Det vil jeg gerne. Det vil du gerne? Sofie, I sætter ned på sengen derovre. Ja. Og Louise, du tager dine orange nåle der. Hvordan er det? Det gør ondt. Lad os tage en til. Ja, så lige ned i en knogle. Ja. Vil jeg så sige. Det gør nok lidt mere ondt. Det gør ondt. Ja. Så må vi have de fine lyserøde her. Jeg ved, at i hænder og ansigt, der har vi mange smertesensorer. Så det er nogle af de steder, hvor det gør rigtig ondt. Okay. At få en vævsskade. Stikker nu. Godt mærke, det giver et ryg i dig. Ja. Altså det, man kan gøre jo for at aflede lidt her, mens jeg sidder og stikker der, det er jo, at vi taler sammen. Ja. Det kan ofte hjælpe lidt, ligesom når der er nogen, der skal have en piercing eller noget. Så spørger de altid undervejs, hvor kommer du fra, og hvor bor du, og så er den egentlig stukket i. Så er den stukket i. Ja. Du er klar til en mere? Ja. Yeah. Lige der på ydersiden. Ja. Jamen altså... Er du udstyret? Bliver det ved med at gøre ondt nu, eller? Ja, det er sådan, det kan stadigvæk rimelig... Jeg vil ikke bryde mig om at have dem i. Men det er også fordi, det er på hånden, og man har ikke særlig meget fedt til at tage fra på hånden. Men det er meget følsomt sådan. Ja. Og man kan virkelig mærke, at de også går ind og niver derinde, så når man spænder og går Altså af. et af de steder, nu har Sofie været så sød at sætte en nål her. Og det er jo en af de steder, man bruger, når man skal, bruge tortur. Det er ved at ind her i... Det er lige der. Ja. Ja, det var rigtig sødt af mig. Tak skal du have. Jeg kan godt mærke, at de ligesom går ind og rager lidt. Det er også hver gang, du flytter på den, så aktiverer du ligesom nogle af haverne igen. Hvad fanden skete der der?
dine nervebaner. Nerve, du har ondt. Han har pillet så meget, ikke? Skal vi pille dem ud igen, eller hvad? Nej, det er okay. Men den her, nu er den sådan lammet hele vejen herfra nu. Det var da for vildt. Jamen lige nu, der vil jeg prøve en slags selvhypnose, hvor at jeg hører noget, jeg har indtalt, omkring ligesom at fjerne den her tanke om, at det her det er min hånd. Og så vil jeg sidde og høre det, få det til at synke ind i mig og min underbevidsthed, og så synes jeg, at vi skal prøve at se, hvad det gør ved det hele, og prøve at stoppe nogle flere nåle i. Ja. Skal du have dem på nu? Det vil jeg meget gerne. Så er det fint nok. Ja. Så man kan se ørerne her. Jeg ved ikke, om jeg er bange for, at der kan ske noget, men selvfølgelig kan det godt bekymre lidt, når han siger, at han føler sig lammet et stykke op af armen, vil jeg sige. Ja. Jamen, jeg tænker også, at det her, Jan laver lige nu, jeg tænker egentlig, det er lidt skørt. Og det strider rigtig meget imod det, vi plejer at gøre som sygeplejersker. Ja. Jeg er også lidt usikker på, om det er forsvarligt, det vi gør nu. For satan. Så er der mange af os, der siger, når vi kommer til skade. Men ved du hvorfor? Det er fordi din hjerne har opdaget, at det gør mindre ondt, hvis du kan få lov til at bande. Det lyder underligt, men engelske forsøg har vist, at vi er i stand til at udholde smerte længere, hvis vi kan få lov til at bande frit. Faktisk er smerte lettere at kontrollere, end man skulle tro. Smerte kan nemlig nedsættes ved at lave en simpel øvelse. Luk øjnene og lyt til dit åndedræt. I et forsøg fik 2 grupper forsøgspersoner 50 graders varme ind på bagsiden af deres ben. Den gruppe, der havde lavet åndedrætsøvelsen over en uges tid, fik næsten halveret deres oplevelse af varmesmerte på benet. Jeg er rigtig spændt på, om hans selvhypnose nu her, om vi ser, om der er nogen effekt. Om han mærker smerten lige så tydeligt, som han gjorde før. Hvis der er en af os, der bliver utryg ved det, så må vi jo bare sige stop. Altså. Hvis der er en, Ja, altså, helt sikkert. Altså, det kan godt være, at der en af gangen stikker de 2 andre ikke vil, og så er det bare sådan der. Jeg har bare ikke lyst til at få etiske hoveder på nakken efter det her program. Nej, lige præcis. Det kunne man jo også godt risikere, ikke? Altså, hvad er det, I har deltaget i, og det gør I da ikke, og ja, det kunne man godt. Det er bare så unaturligt. Så er jeg tilbage. Så er du tilbage. Hvordan har hånden det? Den er fint. Jeg skulle lade som om, at der kom... Den blev helt blå og kold. Og I kan nærmest endda også mærke Den er kold. forskel på... Ja, den er meget kold. Ja, det er da helt vildt. Vil du lægge ud? Ja, det vil jeg gerne, og jeg skulle prøve med en af de lidt større nåle. Ja, så tager vi de mørke der. Ja. Og så overvejer jeg faktisk lige, om jeg vil lade den gå hele vejen igennem, eller Det synes nu jeg ser bare, vi lige, ikke også? Nej, lad du den bare gå hele vejen igennem. Jeg prikker nu. Ja. Fint. Det er ikke som om det umiddelbart var værre end de andre nåle, vi har set. Slet ikke. Slet ikke. Nej. Lidt speciel oplevelse, kan jeg sige. Ja, det er lidt svært at komme igennem. Ja. Så. Hvordan var det? Fint. Det er fint. Du virker meget upåvirket. Jamen, altså, jeg kan mærke det. Altså, men det gør ikke ondt. Vil du prøve at stikke en af de lyserøde ned i torturområdet der? En af de lyserøde? Ja. Igen? Ja. Ja. Det vil jeg gerne. Er du klar? Det er okay? Ja. Ja, du ser jo også okay ud. Du ser meget Vi rolig ud. snakkede om det der med, om vi lige kunne se på dig, om der var noget, der gjorde ondt. Men Ja, fordi da jeg lagde den først, så der kunne jeg godt mærke, at du trak lidt hånden til dig. Ja. Men det gjorde du ikke den her gang. Overhovedet ikke. Nej. Jan reagerer i hvert fald fuldstændig anderledes nu, end da de første nåle blev sat i. Altså, han virker fuldstændig upåvirket af det. Stadig ingen varme i hånden.
Det gjorde på ingen måde ondt. Skal vi prøve at gå videre? Men altså, jeg tænker, vi stopper, før vi skærer en finger over på dig, og så det ikke går ondt på dig, fordi Ja. Men jeg har en anden nål nede i skabet her. Ja, okay. Så er vi ude i sådan noget... ja, hold da op. En stor nål. Ej, det ved jeg ikke helt, om jeg synes måske er så rart. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har lyst til. Det er jo sådan, ligner jo et spyd. Men det, jeg tænker, det er, at man kunne måske prøve at stikke den sådan tværs ned igennem. Nej, det har jeg altså ikke lyst til. Den er jo tyk og stor, altså. Ja. Det er jo den måde, man korsfæster Jesus på Filippinerne. Eller? Vi kan risikere at ramme nogle nerver, altså, som kan blive beskadiget af det. Simpelthen. Så vi kan ikke prøve sådan at... Nej, det har jeg ikke lyst til at gøre. Kan vi lige stoppe det der? Eller må jeg lige sige noget ud over det her? Ja. Nå, men det er bare lidt det der, altså det der i at stå og gøre det her, jeg lige bliver lidt i tvivl om, jeg synes er okay. Altså, men du tænker, at det vil du gerne, altså det er vigtigt for dig for at prøve at se, altså hvor meget... Jeg har ingen anelse om det her, det kan skade noget som helst. Nej. Altså det kan jo ikke skade at prikke hul, men den er altså... Lige om lidt så skal jeg mødes med Anna Kortsen. Jeg vil skabe illusionen af, at hun får den her nål igennem hendes arm. Baseret på, at jeg har født 3 børn uden nogen form for bedøvelse, så vurderer jeg, at ja, jeg er ret god til at håndtere smerte. I hvert fald set i forhold til mænd, som altid klynker, bare de får hævet et øjenbryns hår ud. Hej, Anne. Hej. Sæt dig ned. Tak. Har du det godt? Ja, det synes jeg. Ja? Hvordan har du det med smerte? Jamen, jeg bryster mig lidt af, at jeg har en ret høj smertetærskel, synes jeg selv. Ja. Hvordan har du det med at se på, at andre folk har smerte? Hvis du kan se, at der er nogen, der har slået sig, eller... Det kommer jo lidt an på, hvad for en relation jeg har til dem. Okay. Altså, jeg kan jo ikke holde ud, hvis mine børn føler smerte, eller... Men sådan generelt er det ikke noget, jeg er specielt piget over. Okay, det var godt. Vil du kunne tro, at jeg kunne hypnotisere dig, uden at du sådan rigtig vidste? Nej, ikke umiddelbart. Ikke umiddelbart. Altså, det har jeg i hvert fald aldrig hørt om, at man kan blive bare sådan total surprise-hypnotiseret. Men det kan da godt være. Jeg vil gerne prøve at lave en lille øvelse med dig, så smøg dine ærmer op. Og så kommer du bare med din højre hånd. Og så kigger du her. Bare følg med øjnene og fokuser på den prik, der er i bunden her. Ja, det er godt. Det er fornemt. Ja, det er meget flot. Det er godt. Tak. Vil du have noget imod, at jeg lige giver dig bind for øjnene? Hvis jeg ligesom må sætte på dig her. Er det okay for dig? Ja. Ja. Du må gerne rette det til, hvis du vil. Så er det fint nok? Er det okay? Ja. Okay. Nu vil jeg gerne have, at du bare fokuserer på det, du kan mærke hernede på din arm. Hvad er en enkelt lille ting, der kunne være? Hvordan føles det her? Det føles rart. Det føles rart. Det er godt. Det niver lidt. Er det okay? Ja. Ja. Og skal du bare slappe helt af. Kigge om et øjeblik. Jeg har ikke specielt lyst til det. Har du ikke det? Ej, jeg kan godt fornemme, at der er et eller andet, der sidder fast nede i min arm. Og kigge en lille smule. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, nej. Altså, da jeg kigger igennem bindet, der ser jeg en metalpind, der er gået igennem huden, og det bløder. Og det er sådan en ret stor sådan stav, altså betydeligt større end en nål. Kan du mærke det her? Ja. Det niver en lille smule. Det niver en lille smule. Okay. Er den ude nu allerede? Du kan kigge nu. Er du helt okay?
Nej, det er mærkeligt. Er det underligt? Jamen, der er jo slet ikke Prøv bare at tage bindet af. Der er ikke nogen huller. Eller hvad? Det er virkelig mærkeligt. Jeg har det mærkeligt. Så længe din arm den er okay. Men den er helt okay. Vi ses en anden god gang. Pas nu på din arm. Ja. Ane, hvad kigger du efter? Jeg kigger efter indgangs- og udgangshuller. Altså, fordi da jeg kiggede gennem bindet, altså, der så jeg en metalstav igennem min arm. Og jeg kunne også godt mærke, at der var noget, der gik igennem min hud. Jeg var så ikke klar over, at den var så stor. Og nu er den væk. Jeg følte ingen smerte. Og det er virkelig mystisk. Meget, meget mærkeligt. Ej, men jeg føler mig lidt rystet, kan jeg mærke. Altså, jeg synes også, det er lidt mærkeligt, at man slet ikke kan se noget. Jeg ved jo, der har været en metalpind igennem, så nu synes jeg pludselig, at det er lidt synd for min arm. Men det gør ikke ondt. Jeg ved, jeg har virkelig svært ved at sætte ord på det. Jeg føler mig bare... Jeg føler mig manipuleret med. Det gør jeg. Den menneskelige hjerne er fantastisk til at tilpasse sig den virkelighed, vi ser igennem øjnene. Men det gør os også nemmere at snyde. Ved hjælp af en falsk hånd kan man nemlig narre hjernen til at tro, at gummihånden er vores rigtige hånd, hvis man beder testpersoner om at gemme deres rigtige hånd bag en skærm, så man ikke kan se den. Ved at børste den falske og den ægte hånd samtidig, kan man linke følelsen i den rigtige hånd med gummihånden. Forskningen har vist, at knap halvdelen af os vil opleve berøring af vores rigtige hånd, selvom det kun er den falske gummihånd, man pensler. Men vil vi også opleve smerte, når man prøver at skade den med en hammer? Wow. Jeg har lyst til at trække hånden væk. Det føles rigtig ægte. Det føltes som om, at det var ens egen hånd. Det føles som om pegefingeren, den ryster. Det er ligesom, når der er far på færre, at så begynder hjertet at banke lidt hurtigere. Hele kroppen den bliver lidt anspændt. Gummihåndseffekten viser, hvor meget vores synsindtryk dominerer vores virkelighedsopfattelse, og er central for udviklingen af virtual reality. Og det var syret. High five. Det er jo sådan, ligner jo et spyd. Men det, jeg tænker, det er, at man kunne måske prøve at stikke den sådan tværs ned igennem. Nej, det har jeg altså ikke lyst til. Nej, det får du ikke af mig i hvert fald. Nej. Jeg er i hvert fald usikker på, hvad der kan ske, og jeg har ikke lyst til at pådrage dig en eller anden form for skader, så du ikke kan komme til at bruge din hånd fuldt ud. Kan du slet ikke mærke, hvis stikker i den hånd nu? Jeg kan mærke det som om, at jeg kan mærke, at der er noget, der går ligesom igennem, ja. Men ikke at det går ondt. Skal jeg finde på noget andet? Hvad hvis... Ligger der ikke nogen pærer derinde? Pære? Jo. Nå. Skal vi stikke i en pære? Prøv bare at hente dem. Nå, det er fint, og nu prøver vi... Okay, nu prøver du noget med pæren. Så der ikke er nogen, der stikker sig? Altså, jeg har ingen anelse om det her, det vil fungere. Hvad skal du have? Det grønne derovre. Ja. Nu er vi ude noget glasskov. Jeg vil bare lige prøve at smadre den en gang. Ja. Det er glasskår, ikke? Jo. Mm. Og det er det alle sammen. Det er det hele. Altså, da sygeplejerskerne de stopper mig, der er jeg virkelig skuffet. Og vil jo selvfølgelig stadigvæk gerne prøve mine smertegrænser af. Det er 100% ægte glas. Nej. Altså, jeg tror ikke noget af det er en god idé. Nej, det ser ikke rart ud. Hvad ser du ind i din mund nu? Skal du også ud ind i din mund nu? Ja.
Det med at passe på, Jan. Der kan jo sagtens sætte sig nogle små stykker glas fast inde i slimhinderne. Altså, jeg vil sige, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre med det der, hvis du pludselig begynder at bløde hele vejen ned i halsen. Og så er det da godt, vi er på det rigtige sted. Du kan holde fast på den der også. Ja, men det er måske ikke stedet. Tak for hjælpen. Den havde jeg ikke lige set komme. Nej, det tænkte jeg, nej. Er du okay? Ja. Den er okay. Bløder du? Nej. Tak for hjælpen. Sofie og Louise. Ja, velkommen. Fortsæt det gode arbejde. Skal vi gøre? Tak for det. Så prøvede vi det. Efter Jans selvhypnose, der synes jeg ikke, at han har så meget mimik i ansigtet, når vi stikker ham. Men da jeg mærker ham i håndfladen, der er han egentlig meget svedig. Om det er så fordi hånden er varm, eller om det er fordi, at han simpelthen har smerter, men undertrykker dem, det kan vi jo ikke helt vide. Hvis det, vi lige har set inde ved Jan, at han har spist glasgård, hvis det virkelig er sandt, så kan han modulere med smerten, og det er for vildt. Det bevidner vel også om, at smerte er dynamisk. Det er ikke noget statisk, altså at man kan modulere rundt med smertesanserne. Faktisk så viser det her på en eller anden måde, at han faktisk har været i stand til at kontrollere sin smerte. Jamen, afslut. Lad være at gøre det derhjemme. Ja, don't do this at home. Nej, det skal man ikke. At føle smerte er livsvigtigt for vores overlevelse. Og derfor kan man også let påvirke hjernen til at tro, at man er kommet til skade. Nej, hvor mærkeligt. Der fik jeg sådan et stød. Men i virkeligheden, så er det bare hjernen, der er blevet snydt. Der er ikke nogen huller, eller hvad? Jeg er sikker på, at jeg så sådan en metalpind sat igennem min hud. Men smerte er kun en følelse. Og med den rette teknik, der kan man altså undertrykke smerten. Det gør på ingen måde ondt. Men husk, smerte er også kroppens desperate forsøg på at få din opmærksomhed. Så lad være med på noget som helst tidspunkt og gentage nogle af de forsøg, jeg har lavet i det her program. Har det været sjovt på nogen måde, det her? Ja, det har da været sjovt. Det har været super sjovt. Ja, det har det da. Men har kan han lyst til at gøre det? Jeg havde lidt lyst til at gøre det. Men jeg tror, jeg går hjem nu og tænker, at det var vist meget godt, vi ikke gjorde det. Det har været super spændende at være med i, altså.